Nu. Hey guys, hvis der er, altså det her det er ikke noget vi har sat, og vi har talt om at vi ville ikke have lagt den her video ud, hvis det var noget vi havde sat, for det ville bare være plat. Men hvis der er nogen der kan fortælle os, hvad fuck det her foregår på, så må jeg virkelig gerne sige det, fordi vi aner det. Fuck Bedrock! Hold lige kæft, Albert. Jeg ved virkelig ikke. Vi er på kreativ, men vi har ikke sat det. Jeg er ikke på kreativ. Nej, men det er vi. Og vi har ikke, jeg lover jer, vi har ikke sat det. Jeg kom ned sådan her. Oh, what the fuck? Og der var bare diamant over det hele, og så er jeg sådan, Albert, har du sat alt det her? Og det havde han ikke. Det var mig, der havde fundet det. Ja, det var mig, der opdagede, der var så meget. Det var det. Så hvis der er nogen, der kan sige os, hvad fuck det her går ud på, så må jeg virkelig gerne skrive det. Ja, for jeg ved det virkelig ikke. Det var alt. Fordi hvis der er nogen, der virkelig sådan, det er det her, det er fordi, at jeg har været meget heldig og sådan noget. Så skriv Ja, virkelig. kan det her rent faktisk ske? Fordi vi var Ja. sådan, Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det her kan ske. Det tror jeg ikke. Nå, vi ses. Hej. Blablabla.